Hej YouTube. 3, 2, 1, nu! Silas! Nu må jeg skyde dig en gang. Ja, vi gør det igen, Silas, fordi at så jeg også kan drikke dig også. Er du klar? Vi skal lige sætte på hinanden. 3, 2, 1, nu! Silas! Nej, det er fordi, at du døde bare, så Silas, du skal lige komme hen til mig. Ja, nu bliver jeg nødt til at drikke dig bare sådan helt almindeligt. Tak. Ja, Silas, jeg kan ikke lide, nu kan du det.